Så er vi kraftspark med tilbage. Og jeg skulle gerne have fikset lyden nu, så nu skal jeg ikke have nøje over at snakke for højt, håber jeg. Det er virkelig fail, hvis det bare er helt ude at skide igen. Men jeg skulle gerne have fikset lyden. Velkommen til dagens afsnit af Minecraft. Vi fik bygget på det her hus sidste gang. Og vi skal også have... Jeg har overhovedet ikke spillet på den imellem ja, del 2 og 3 her. Så huset er stadig det samme og sådan noget der. Det tænker jeg... Jeg får kigget lidt på, hvad det hedder, offline, skulle jeg til at kalde det. I dag, der tænker jeg, at vi skal... Okay, ja, der er kommet nogle kommentarer for det første. Se mig, jeg har spejlvendt mit kamera. Er vi glade nu? Jeg lytter til, hvad I siger. Jeg har spejlvendt det, så jeg kigger ind mod spillet. Jeg kan godt forstå, at man får lidt OCD over det. Det har jeg faktisk også altid sagt, jeg selv gjorde. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg overhovedet nogensinde har vendt det den anden vej. Men altså, sådan er det. Nu er det fikset. Så var der også nogen, der skrev, at det gav OCD, at det her tag, og det kan jeg virkelig godt se nu, efter jeg har set videoen også. Det her, det skal selvfølgelig også gå op og være brunt, ligesom det er på begge enderne her. Så det skal vi også lige hurtigt have fikset. Og udover det, så er der også kommet nogle idéer til, hvad vi lige skal gøre med det her. Og der var faktisk en, der kom med en rigtig fed idé. Der er kommet rigtig mange gode idéer, vil jeg lige sige. Jeg har overvejet alle sammen. Men der var en, der skrev, at på de her, der kan der ligge gulvtæpper. Og med de gulvtæpper, så ville vi kunne lave noget sejt, tror jeg måske. Jeg ved det ikke, altså, så kunne man måske slå den sammen med, at der var nogen, der snakkede om, at vi skulle lave sådan et Elytra-landingsspot, til når vi får vinger på drengen. Det kunne vi sådan kombinere her med sådan med gulvtæpper. Det kunne måske være meget sejt. Så det tænker jeg faktisk, vi skal prøve på. Men til gulvtæpper, der går jeg ud fra, at man skal bruge en masse uld. Og her kommer vi til pointen med det her afsnit. Jeg skal have lavet farms, jeg skal have lavet en forfarm, og jeg skal have lavet en kofarm. Og til jer, der så med i afsnit 1, der snakkede jeg om den kofarm, jeg gerne ville lave. Og det bliver den, vi laver, tænker jeg. De fylder ikke en skid. Det er en YouTuber, jeg har set, der har lavet den, og jeg har lavet den på en anden server og sådan noget. Og den er mega nem. Den er lige til... Altså, første gang, du laver den, så har du husket den. Den er simpelthen så simpel. Men jeg skal nok lige smide et link til ham, der har lavet den her guide på YouTube nede i beskrivelsen. De fylder ikke en skid, så jeg tænker egentlig bare, at vi kommer til at hakke ind her og lave de farme, så de bare står inde i sådan en cave eller et eller andet. Sådan. Og det gør jeg, fordi at det kan godt larme helvede til sådan nogle farme med sådan 24 køer og 24 får på samme sted, der bare mere og mover løs. Det er et show. Men til at starte med, og det skal jeg nok lige spare jer for, der får jeg lige fikset det her, så vi har en afrunding, ligesom vi har her. Fordi det ser forfærdeligt ud, det kan jeg godt se. Det ser en del bedre ud. Det vil jeg gerne give jer ret i. Tak til jer, der lige fremhævede det. Fordi ellers så havde jeg sikkert ikke opdaget det. Nå, men det er nat, som I kan se. Så vi hopper lige ind og sover. Og så skal vi altså bare i gang med dagens jobs, tænker jeg. Der var også nogen, der snakkede om, at jeg skulle også fikse den her trap. Men igen, det kommer jeg til at gøre offline, tænker jeg. Nogen, der snakkede om, at jeg skulle lave et master bedroom heroppe med en masse glas og sådan noget. Det kunne faktisk måske også være meget sejt. Men det må vi lige tænke på et andet tidspunkt. Vi skal egentlig bruge en masse korn til at få lurket nogle... Okay, nej, ved I hvad? Aller først, så hopper jeg så lige hurtigt ned i minen, fordi jeg kommer til at skulle bruge noget jern til det her. Vi skal selvfølgelig bruge en hopper, eventuelt to. Nej. Svær? Jeg har intet svær. Jeg har intet svær. Fik jeg sagt, at jeg har intet svær? Så det er godt, at vi har en økse. Det var nemt. Okay, så lad os lige få... Jeg havde seriøst et svær lige her. Men okay, jeg tror faktisk måske godt, man kan argumentere for, at en økse er bedre mod en creeper, end et svær er. Fordi den skader mere, og man får alligevel reloadet den helt op, inden at man skal slå den igen, så... Det var måske ikke så slemt alligevel. Vi skal egentlig også snart til at have... Vi skal jo have lavet noget kisterum herinde og sådan noget, så det her, det holder ikke lige helt i længden. Det skal vi snart lige have fikset. Men for nu... Så hopper vi lige ned i minen og får minet en masse jern. Måske finder vi vores første diamond. Har vi egentlig fundet noget? Det kan jeg faktisk ikke huske nu. Det tror jeg ikke. Og så skal jeg nok... jeg kommer til at speede op, når jeg miner, men jeg skal nok lade være med at speede så meget op, som jeg har gjort i sidste afsnit. Ej, vi mangler fakler. Vi har ikke nogen fakler med det. Seriøst, det er noget lort. Okay, den springer. Nej. Ja, prøv at se. Med sværet skal den have 4 slag. Med øksen skulle den have 3. Godt. Tilbage med fakler. Jeg er sådan lidt... Vi har ikke fundet en skid hen ad den her gang, så jeg kunne godt tænke mig snart at begynde at få fyret til de andre sider. Men på den anden side, så når man ikke har fundet en skid her, så må der jo snart komme noget her. Nå, vi får i hvert fald minet. Be right. Ja, vi får minet. Jeg sagde det, mand. Jeg... Fucking sagde det. Prøv at høre, der må komme noget snart, når der ikke har været noget den her gang overhovedet. Og så kommer der diamond, og vi havde ikke fundet det uden. Jeg kan godt lide at kalde det septa-teknikken, fordi han hed Septa, men chat ham som
sagde, at jeg skulle gøre det her. Og det er også det, som Christian gør. Der er meget. 5 stykker. 6 stykker. Ej, hvor er det rart. Så fandt vi sgu diamond, gutter. Ved I hvad? Skal vi så ikke lige lave en... Skal vi egentlig ikke lige lave en diamond pickaxe? Pickaxe? Skal vi ikke lige lave en diamond pickaxe right away? Det gør det lidt sjovere at mine i hvert fald. Alright, vi har stadig ikke fundet noget jern, men jeg kan høre noget lava, synes jeg. Jeg kan høre vand her. Men var der ikke lige lava her? Jo, kan I høre det? Der kom lige sådan en lille boble. Lad os lige prøve at køre lidt. Åh, jern! Drengere! Okay, lad os lige prøve at hakke ind her, så vi ikke kan finde noget lava. Ja! Og vand... Ej, vi har stadig ikke... Nå, det har vi egentlig af gode grunde ikke kunne lave. Jeg skulle lige til at sige, at vi har stadig ikke lavet vores spand. Men det har vi jo sådan set ikke haft jern til eller noget. Lad os lige se, om der ikke er et eller andet dyrkeren her i den her... ravine, som Christian lige har lært mig i vores hardcore-afsnit, at det hedder. Okay, ved I hvad? Ved I hvad vi lige gør? Vi laver lige en spand. Sådan der. Nu har vi i hvert fald 3 jern. Det er egentlig bare lige det, vi skal bruge. Og så kan vi jo egentlig bare tage vand herfra, men er det ikke... Vold langt op, jo. Okay, det havde jeg ikke lige gennemtænkt. Måske det er nemmere herovre fra. Ja, tænker jeg, det er. Egentlig så, missionen lige nu, det var egentlig ikke engang, vi skulle finde diamond. Missionen var egentlig bare, vi skulle finde jern. Fordi det skal vi bruge til vores farm. Så lad mig egentlig bare lige få tømt det her sted for jern, så vi kan komme tilbage og få lavet vores farm, som det her afsnit egentlig handler om. Så lad mig lige få kørt igennem den her, så er jeg tilbage lige om 2. Og vi får diamond der også, mand. Ej, hvor er det godt. Nice, man. Hvor meget får vi her? 6 stykker igen. Sindssygt. Vi er også bare heldige med mountain. Kan du gå væk? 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 Jamen, lad mig lige igen. Hvis der ikke kommer noget diamond, der forstyrrer det her, så lad mig bare lige gå det her sted igennem for jern igen. Godt, vi har i hvert fald det jern, vi skal bruge nu. Hvor meget skal vi bruge til en hopper? 5 eller sådan noget, 5-6 stykker. Så vi har det jern, vi skal bruge nu, så nu kan vi komme tilbage, og vi kan komme i gang med vores hyggefarm. Jeg tænker, et sted, det kunne være nice at have vores farm, det vil være inde i her. Så laver vi sådan en lille, ligesom vi har lavet her til grotten, så laver vi det til farmen her. Så laver vi et lille rum, hvor vi kan have nogle farm, så vi holder de der høje lyde væk fra os. Så det får jeg lige fikst. Og tør det ikke bare lave en port nærmest main til den derovre, så vi holder os til temaet. Vi kan altid ændre lidt i det. Jeg tænker, vi skal have sådan en stonecutter på et tidspunkt, så vi kan lave noget endnu sejere sten. Det ser voldsejt ud. Men indtil videre, så gør vi det bare lige sådan her. Er det ikke nogenlunde sådan, jeg har gjort? Og hvad har vi så? Prøv lige vent. Hvad har jeg egentlig gjort herovre? Ah, ja, jeg er med. Jeg er med. Jeg er med nu. Okay, vi skal lige have nogle stairs og nogle slabs. Det tror jeg stadig, vi har liggende i kisten. For sidst har vi ikke det. Slaps der. Stairs, not so much. Så det laver vi lige hurtigt. Sådan der. Det må være rigeligt. Er det overhovedet sådan her, jeg har gjort det? Det er også lige meget. Det ser sikkert fint ud. Vi bare lige have nogle stairs ind her. Den er en for høj, tror jeg, egentlig. Eller hvad? Hvad fanden er det, jeg har gjort? Har jeg bare kommet stairs der, eller hvad? Nej, jeg ved det ikke, hvad det hedder. Jeg tænker måske, vi kunne lige... vi kunne lige komme nogle item frames på her. Så vi ved, hvad der er herinde. Og vi ved jo, at det er, hvad det hedder... det er vores farm. Og jeg tror ikke... I må lige rette mig, hvis jeg tager fejl, og lige skrive en kommentar. Men man kan ikke have et billede af en ko, vel? Og et får. Så vi bliver nok nødt til at tage kødet. Er det ikke sådan her, man laver item frames? Nej, hvordan fanden er det, man laver item frames?
Ej, det er læder, man skal bruge til det. Ej. Okay, men det kan vi jo ikke rigtig lave, før vi faktisk har varmen. Så det må vi bare lige, det må vi lige vente med. Og så får vi bare lige hulet ind her. Ej, jeg kan simpelthen ikke lige fatte, hvad der jeg har gjort galt her. Er det seriøst deres? Nej. Nå, det... Mathias, you outsmarted yourself again. Yeah, you did. And you cracked out again. Yeah, you did. Det eneste, vi egentlig lige skulle gøre, det var at komme slaps her i stedet for. Hey. Sådan der. Yes. Vi får hakket ind og lavet et lille rum her. Det var solskin den dag. Vi grillede mange hot wings den dag. Du kiggede lidt forbi, og da jeg sagde, det er dig og mig, det er dig og mig. Der var signal den dag. Det benyttede du dig godt af den dag. Dressing i din mund, vi da jeg sagde, det er dig og mig, det er dig og mig. Pludselig var det aften, og musikken kom på, og jeg sagde, vil du ikke nok tage min hånd? Men hun sagde, det kan du godt glemme alt om. Jeg vejer lidt for meget, og jeg har aldrig gjort det før. Det kan da meget vel være, at dine ben er lidt for store. Det kan da meget vel være, men nu lytter du her til mig. Du skal ikke være nervøs, du skal bare danse. Du skal ikke være nervøs, for du ser så godt ud. Du skal ikke være nervøs, du skal bare danse. Jeg ved godt, det er svært, men du kan jo. Godt, så fik vi sgu udhulet vores rum her til vores to farme. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gav så meget plads. Det behøver vi egentlig overhovedet ikke. Men jeg tænkte bare, det kunne være nice, og det ser lidt bedre ud, at det er lidt rummeligt og sådan noget. Jeg tænker, at vi skal have en kofarm her, og vi skal have en forfarm her. Så herover der kommer vi bare til at producere en helvedes masse kød og læder. Og det er rigtig godt, fordi det kan vi bruge til bøger og sådan noget, jo. Og herover der får vi fikset en masse uld og ja, også kød. Så det bliver mega nice. Nu skal jeg bare lige have proppet... Nu propper jeg, fordi... Jeg er sådan lidt OCD med det der byggeri, det har I nok snart fattet. Men jeg får altså lige sat nogle ordentlige vægge og gulv og loft og sådan noget på, så det ser lidt mere rart ud. Så det fikser jeg lige. Godt, så er vi færdige med, mere eller mindre færdige med rummet her i hvert fald. Lad mig lige fjerne den, det var egentlig bare lige for at vise, at det var midten af, hvad jeg hopper, der jeg skulle lave. Der mangler bare lige det mest essentielle, det er selve farmsene. Så lad os lige gå ned og finde de materialer, vi skal bruge til det. Det er, som sagt, mega simpelt. Så vi skal bruge... Lad os lige starte med at lave hoppers. Hvordan er det, vi gør det? Er det... Og så lige en sidste her, måske. Nej, prøv lige vent. Nå ja, det er sgu da en chest, vi skal have. En chest. Sådan der. Dem skal vi bruge to af, fordi vi skal lave to farme, jo, kan man sige. Og sådan der, så har vi to hoppers. Så skal vi bruge to kister mere i hvert fald. Jeg tænker, vi laver store kister. Sådan der, som det kan falde ned i. Så skal vi bruge... så skal vi bruge de her sten her. Så lad os lige lægge alt det her op, vi skal bruge. Sten, kister, hoppers. Så skal vi bruge et hegn. Bare sådan almindelig... vi tager bare spruce her. Hvis vi lige laver et par sticks. Vi skal egentlig bare lige bruge to stykker hegn. Og det skal vi bruge til, at de ikke kan komme ud i de der skide køer. Sådan der. Så skal vi bruge... vi skal bruge en spand vand. Og det skal vi så bruge to af, fordi at vi skal lave to farms. Det behøver vi egentlig ikke, men så slipper vi for at løbe frem og tilbage jo. Kan man sige. Hvor fanden har jeg... Har jeg ikke vand henne? Har jeg ikke vand lige nærheden her? Eller hvad? Jeg mener, der er noget vand herovre bagved. Har der vand lige der? Hop! Godt, og det er jo sådan set alt, vi skal bruge indtil videre. Men vi skal jo selvfølgelig lige have fat i noget hø til at lure de her skide køer for. Jeg tænker bare, at vi tager nogen op fra villagen af. Vi tager både hø derop fra og dyr derop fra, tænker jeg. Men lad os lige få bygget den farm her nu. Så vi skal lige køre to ned her og her. Dung, dung, dung. Så skal vi have sat vores kiste her. Yes, og så skal vi jo, you guessed it, have sat hopperen her bagpå. Bum. Så den fører ind i kisten. Det er meget vigtigt, at den fører ind i kisten. Skal vi lige teste det? Ja, det virker. Og så kan vi egentlig bare lige dække den her kiste til igen. Hopperen skal ikke dækkes til. Eller det er faktisk, vi skal egentlig lige... Hvor gjorde jeg lige af min diamond pickaxe? Nogle gange så kommer jeg bare til at trykke Q. Ej, ligger den så ned i kisten, eller hvad? Er mit net lige gået? Jeg kan ikke åbne... Ej, der skal være åbent begge steder jo. Der var min diamond pickaxe. Hold kæft, vi fik brugt meget på den diamond pickaxe, da vi fik udhulet det her rum. Men worth, vil jeg sige. Hov, lad os lige gøre sådan der. Jeg har selvfølgelig ikke stairs med. Sådan der. Bum. Bum. Nej.
Bum. Sådan der. Det var lidt mere rart. Det var her, vi kom fra. Okay, jeg kan faktisk lige se, at ham der... Kan man egentlig lave... det er egentlig rimelig nedtur, hvis man ikke kan det. Sådan der. Ja, man kan. Sindssygt. Godt. Så skal vi nemlig gøre... Sådan der. Bum. Jeg ved, om den der kiste kan åbne. Jeg ved ikke. Altså, det er sådan her, han har gjort i hvert fald. Han har så bare kun brugt en kiste, og så sætter han en stær der ovenpå. Jeg tænker, det har et formål. Og det er højst sandsynligt, at man kan bruge kisten eller et eller andet. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har fuldstændig glemt det. Men så skal vi i hvert fald have sat blocks sådan her. Så hvis vi hakker ned her, så kan vi faktisk se kisten der. Ja, og vi kan åbne den. Og jeg fik også lige smidt mit diamond pickaxe der ned igen. Jamen, det er sgu da godt, så tænker jeg. Det virker faktisk. Det kunne godt være, man godt kunne gøre det lidt kønnere på en måde. Jeg tænker mig lige, at den der ikke er sådan en der. Men det er fint nok. Altså, vi kan på et eller andet tidspunkt, så kan vi lave sådan, så det går op med nogle hopper og sådan noget, tænker jeg. Men det er fint indtil videre, det her. Nu kan vi i hvert fald... Det her, der kommer al vores kød og læder til at ligge. Og så skal vi bruge vores vand nu der. Lige over den der hopper der. Fordi at så kommer køerne til at stå oven i det. Og så det her med hegnet, som jeg sagde, vi skal bruge. Det skal vi også bruge, men det skal vi først bruge bagefter, når køerne er dernede. Fordi så gør vi sådan der, og sådan der, og så kan køerne ikke komme op. Og jeg skal nok lige forklare hele systemet her bagefter, når jeg lige har fået sat køerne i. Så lad os lige tage... Bask! Nøj, hvor jeg er heldig, at den ikke er gået inden for den der. Ej, hvor nøjeren, han bare står der. Nå, vi skal til landsbyen, og så skal vi lige... vi skal til landsbyen, og så skal vi finde noget hø, og så skal vi lige haps nogle køer. To er fint. Det vil altid være lidt bedre med hvad det hedder, med tre, eller med flere generelt. Men to er fint til at starte med. Se, vi har noget hø herovre. Vi skal også til at have lavet vores egen weed farm. Det er vel egentlig ikke hø, det er korn. Det er vel havre. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Vi skal egentlig ikke bruge mere end det her. Lad os finde nogle køer. Ej, det vil blive nat. Vi låner lige en af vores homies seng her. Homie? Hvorfor fanden har homie ikke nogen seng derinde? Nej, en seng. Nej! Please, ikke alle sammen være gået i seng. Ej. Okay. Okay, vi skal lige hjem og sove. Ej, hvor er det nu henne, jeg bor? Er det den her vej? Nej, overhovedet ikke den vej. Ej, det herovre. Iron Golem, han står bare klar. Virkelig en ægte homie, der bare står og beskytter sine villagers. Det kan være, vi skal lave sådan en selv. Sådan en Iron Golem, der hjælper os lidt, når vi er nede om natten. Som vi er lige nu, fordi jeg ikke kan finde hjem, mand. Hvad sker der, for jeg ikke kan finde hjem? Vi skal lige gøre noget her. Vi er nødt til lige at have skjoldet op. Ej, hvorfor kan jeg ikke huske, hvor vi bor? Jeg er så dårlig til sådan noget her. Øj, er det herovre? Eller hvad? Nej. Og der kører lige her til gengæld. Dyrkeren. Ej, hvor er det, vi bor? Kom nu. Det er derovre, tror jeg. Ej, vi var bare gået den helt modsatte vej af, hvor vi skulle hen. Godt. We are back. Lad os lige komme hen. Vi så, der var nogle køer lige herovre. Så lad os bare lige tage dem. Nej. Se, hele ideen med den her farm, som jeg skal lave nu, det er... I så, der var meget lidt plads til køerne, ikke? Men hele ideen med den er, at systemet i Minecraft fungerer sådan, at der kan ikke stå mere end 24 units i en blok. Så det vil sige, når vi på et tidspunkt har fodret køerne og fårene op til at fylde mere end 4, eller at der er mere end 24 per unit, når det kommer over 24... vi mister lige den der. Når det kommer over 24, så begynder køerne automatisk at dø, når vi fodrer dem. Så det tager lige lidt at få det kørt op til at starte med, men når det er op at køre, og der er mere end 24 hele tiden, så er det super effektivt. Altså, den er jo ikke fuld automatisk, fordi man skal selv hen og fodre dem og sådan noget, og det larmer og helvede til og sådan noget. Men det fungerer bare, og det fylder ikke en skid. Og det er det, jeg synes, der er rart ved det. At det ikke skal fylde en helvedes masse. Og så når de dør jo, så ryger de ned i den hopper, vi satte ned under dem. Alt deres kød og deres læder. Og så ryger de ned i kisten automatisk, uden vi selv skal stå og bruge vores svær eller øks på at nakke dem. Det er sygt rart. Men nu, når vi begynder at komme hen nu, som starter det svære, det er nemlig at få køerne ned i. Det er voldsvært. Jeg ved faktisk ikke, om det var klogt, at vi tog. Lad os lige nakke foråret i hvert fald. Og jeg ved også, det bliver også svært med to køer. Lad os prøve at se, om vi ikke bare lige kan starte med at bare lige gå hurtigt nok til, at der kommer... Gider han levere ham der? Ja, vi har en ko her. Godt. Så dig skal vi have heroppe. Kom. Kom, lille ko. Og så er det noget med, at... Vi skal have skubbet den lige så stille ned i. Og det her, det er det svære ved det her.
Kom nu. Det her, det er voldsvært. Det er det mest irriterende ved hele den her lille skub. Ja, tak. Se. Så har vi en ko dernede. Så skal vi lige have den anden. Kom. Kom, lille ko. Det her, det er så svært godt. Ej, og den der vil bare gerne op og... Se, nu prøver vi lige. Ej, åh, easy. Easy. Så se her. Så gør vi sådan der. Bum. Hej. Bum. Og så er køerne trapped dernede. Sygt rart. Se, vi kan egentlig lige starte med at lave en lille mini-ko her. Bum, bum. Så nej, det skulle vi ikke godt. Vi skal bruge det der. Ja. Okay, men nu er der 3 allerede. Og snart er der 6, og så er der 12, og så er der 24. Og så er vi bare good to go. Og så er det bare at åbne kisten her, og så begynder der at komme kød dernede. Hvad står du der og kigger for at fyre? Skide godt. Er det ikke pisse smart? Jeg synes, det er pisse smart. Nå. Jeg får lige hurtigt bygget det samme system herover, som vi har derover, og så får vi lige lukket nogle får ned i den. Sådan der. Prøv lige at se, hvor easy det er. Så skal vi bare lige have lukket nogle får, og så proppe den dernede. Så har vi en mega easy ko- og fårfarm. Genialt. Men som sagt, det kommer til at larme af HT, når der står 24 dernede på en unit. Og det er derfor, at jeg tog dem lidt væk fra vores hus, så vi kun skal lytte til dem, når vi lige skal ind og samle kød op. Jeg tænker, der må være sådan nogle halmballer, skulle jeg til at kalde det, over i byen. Og så skal vi have lavet en weed farm. Det tænker jeg egentlig bare, jeg har lavet til næste gang. Så vi har det up and running. Lad os lige hoppe ham. Og så kan vi bruge det her til at lykke 2 får. Kom så. Hey, bruh. Hvorfor vil du ikke have mit... Sådan der. Det kunne godt være en Martin. Ham der. Kunne det ikke det? Det er en Martin. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad den anden hedder. Det der, det er i hvert fald Martin. Det kan man sådan bare se i øjnene. De der øjne, de siger ingenting. De her øjne, de skriger Martin. Kom. Jeg vil ikke gøre jer noget. Bare følg med. Så burde vi vel egentlig lige nakke den ene af dem her. Ej, jeg slog alle 3. Nej, øv. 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 Er du okay igen, Martin? Martin? For helvede. Jeg håber ikke, det var Martin, jeg slog. Eller, det mener. Det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens se forskel. Du skal bare lige her. Fyre. Ja, lige præcis. Så skal jeg lige her om bag dig. En gang. Og så... Lille kærligt klap her. Du bliver meget gladere hernede. Ja, tak. Prøv, jeg får det til at se nemt ud lige nu. Det, altså, jeg siger jo, første gang, jeg lavede den, jeg brugte 100 år på at få de køer ned i. Så hvis du bare lige hopper herop, fyre. Ja, tak, fyre. Så hopper jeg lige herom. Ja, lidt kærligt klap i rumpetten, du. Gider du hoppe ned? For. Ja, tak. Godt. Så nu skal vi have dem her igen. Bum. Og ved I hvad? Så har vi simpelthen en fårfarm og en kofarm. Skal vi lige fodre de her 2 får, så vi lige får en mere? Kan vi lige høre den plaske ned i vandet? Okay, det kunne vi ikke. Kan de her bolle igen? Ja, de kunne så. Så har vi allerede en ko mere. Prøv lige at se. Det går ret hurtigt, når man lige kommer i gang og sådan noget. Og så inden længe, så får vi bare fyldt de her chest med fårkød og uld og kokød og læder. Så jeg tror egentlig, det var det for det her afsnit. Nu fik vi lige bygget nogle farm, og så er vi styr på det. Nu kan vi få unlimited kød. Vi kan få uld til at lave, tæpper derop til. Vi kan få læder til at få lavet bøger, og ja, vi er så good to go nu. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med på del 3 af mit Minecraft-eventyr. I må have en fantastisk dag, og altid skriv en kommentar, hvad I kunne tænke af forbedringer til det, jeg har gang i her. Men tusind tak, fordi I så med, og pæt.